Okay. Så. Jeg åben denne lille pakke med Pokémon-kort. For at se, hvor heldig jeg ender med at blive. Håber for jeg noget godt. Så. Så åbner jeg. Så er den åben. Første man får, så er den her lille sjov Pokémon. Så får jeg efter den her udviklingskæden. Fed Pokémon. En ekstra fed mønt. Ja, ikke fed mønt. Nu skal vi se noget vildt. Hvad får jeg? Jeg blander jeg min kort. Så. Første. Ja, en. Første. Ikke noget godt. Mit energikort. Den har jeg ikke endnu, tror jeg. For Bernie. Og så Rishima eller andet. Vent. Nej, det kan jeg ikke se. God Pokémon. God.